Velkommen til Lolland Falsters Lokal TV. Det her er TVM. Vi skal starte med at kigge tilbage til sidste uges kommunalvalg, for nu har de to kommuner fået konstitueret sig. Man har fundet borgmestre både i Lolland Kommune og i Guldborgsund Kommune. Jamen, på det personlige plan har vi det faktisk godt med hinanden i hele Guldborgsund byrådet. Vi kigger tilbage på valgaftenen og taler lidt med de to nye borgmestre. Og derefter skal det handle om den kommende jul. Vi skal med på torvet i Nykøbing, da julemanden tændte juletræet. Det skønnes, at der aldrig har været så mange mennesker på torvet før, og samtidig er juletræet også det højeste, der nogensinde har stået på torvet i Nykøbing. I dag er det 40 år siden, at det blev bygget. Og så skal vi med til 40 års jubilæum. Det er i boligforeningen Syrenvænget i Nysted. Der festede man i lørdags med musik og buffet. Rigtig hjertelig velkommen her til vores bogpræsentation. Og så skal det handle om bogudgivelse. Det er Kulturmindeforeningen i Nykøbing, som har udgivet en ny årsbog. Så, men vi har jo valgt et emne, det hedder Europa i bevægelse, med Lolland Falster som knudepunkt. Derefter vender vi tilbage til julerierne igen. Vi skal først til Rødbyhavn, hvor julemanden ankom per båd for at tænde juletræet ved brusen. Derefter kørte han videre til selve Rødby, hvor juletræet også stod klar til at blive tændt foran det gamle rådhus. Når det der 1872 hænger sig faktisk er godt dokumenteret. Forleden blev der holdt informationsmøde på Højskolen Marieløst. Det handlede om diget på Østfalster. Det skal nemlig forstærkes, og det skal foregå via sandfodring. Jeg ved ikke, hvor mange af jer kender til huset her i forvejen, eller I bare har gået forbi ud på gaden og tænkt, hvad de laver, gør inde bag de mørke gardiner derinde. Og vi slutter udsendelsen af med at besøge Frimurlogen i Nykøbing. Det er Dagmarordenen, som holder til der, og vi skal ind bag murene og se, hvad de gemmer. Rigtig god fornøjelse. Det her er TVM Nyt med de lokale nyheder. Tirsdag i sidste uge var der kommunalvalg, og nu er resultatet gjort op. I Lolland Kommune ser det således ud. Det bliver Holger Skov Rasmussen fra Socialdemokraterne, der holder magten som borgmester. Ja, men jeg har ikke en tippet, at vi vil ligge fra et sted mellem 10 til 12, og nu ligger vi på de 11, som vi havde ved sidste valg. Og hvis vi holder fast i dem, så tænker jeg egentlig, at vi står med en god mulighed for at lave en bred konstituering. Da stemmerne var talt op onsdag, viste det sig, at Socialdemokraterne går en frem til 12 mandater. Venstre må nøjes med 5 mandater, men går sammen i en konstitueringsaftale med Socialdemokraterne. Og det bliver generelt en bred aftale, hvor også både Konservative og SF er med. Lolland-listen kom ind med 1 mandat, og Nakskov-listen kom også ind med 1 mandat. Derudover får Dansk Folkeparti 1 mandat, og Enhedslisten beholder også deres ene mandat. I Guldborgsund Kommune er det Simon Hansen fra Socialdemokraterne, der til 1. januar kan sætte sig i borgmesterstolen. Socialdemokraterne kom også ud med et godt resultat, på trods af den generelle nedgang i landet. TVM mødte Simon Hansen på valgaftenen, før resultatet var kendt. Jamen, på det personlige plan har vi det faktisk godt med hinanden i hele Guldborgsund byråd. Det er det, der kendetegner vores byråd, det er, at vi alle sammen kan tale sammen på kryds og tværs, men derfor får en kamp til stregen alligevel. Og nu for 4 år siden, der var jo også et rigtigt forstyrre omkring, hvem der skulle blive borgmester, og der var jo flere i spil, og man så, hvordan politikerne løb frem og tilbage på gangene mellem de forskellige værelser for at lave aftaler. Regner du også med, at det kan blive sådan i aften? Det tror jeg, det bliver. Der kommer til at være rigtig, rigtig mange snakke, før vi ender med en endelig aftale. Og det er ikke blevet så digitalt, at I klarer det via sociale medier og telefon og så videre, så I ikke skal løbe så meget frem og tilbage? Nej, vi skal rundt og finde hinanden i de forskellige mødelokaler. Vi skal se hinanden i øjnene? Ja, det skal vi. Der blev i løbet af aftenen gået heftigt mellem de forskellige partilokaler, og der blev også ringet og sms'et en del. Men til sidst, klokken cirka 14:45, var resultatet på plads, og et flertal bag Socialdemokraternes Simon Hansen kunne afsløres. Socialdemokraterne kommer ind i alt med 9 mandater, og Guldborgsundlisten går tilbage og lander på 7 mandater. Dansk Folkeparti, som er den anden store part i den nye sammensætning af konstitueringen for Guldborgsund Kommune, kommer ind med 6 mandater og mister altså 1 mandat i forhold til for 4 år siden. Derudover er senest Venstre kommet med i en konstitueringsaftale med 2 mandater. Ligeledes er både SF og Enhedslisten også med hver 1 mandat.
Jeg er rigtig, rigtig glad for, at det lykkedes. Jeg er meget, meget stolt og ydmyg over, at vi blev det største parti i Guldborgsund byråd i den kommende periode, og meget, meget glad for, at der også var et flertal, der, kan man sige, belønnede os med det, og et flertal, hvor jeg er helt sikker på, at vi får lavet rigtig meget god politik til gavn for borgerne i Guldborgsund Kommune. Du virker rørt. Ja, det er man en lille smule. Det har været en lang proces. Det her frem mod valgdagen, der er jo gået meget tid inden, hvor man har tænkt, man gerne vil være borgmester. Der har været en valgkamp, som jeg synes, at vi har kørt super flot. Vi har haft enormt energiske kandidater, som rigtig mange af dem også har fået nogle super flotte valg. Og altså, det kunne jeg jo ikke have gjort uden deres hjælp og opbakning. Så det er jo et kæmpe projekt, vi lykkes med i Socialdemokratiet i Guldborgsund nu. Du var lige inde og give et kram til konen og kampagnelederen. Hvordan er det også at have nået det her mål sammen, sådan jer to? Det er rigtig, rigtig dejligt, og vi deler den her fælles interesse for politik, og det kunne ikke være gået uden den opbakning hjemmefra. 1. januar flytter du ind på borgmesterkontoret. Hvad skal der ske? Jamen altså, det er jo en ny rolle for mig, og den skal man jo selvfølgelig lige finde sig til ret i, men det er rigtig vigtigt, at vi bliver ved med at fastholde det positive momentum, som Guldborgsund Kommune er i, og det er vi indstillet på alle sammen. Men hvordan kommer borgerne til at mærke en forskel fra John Brahe så til dig? De kommer til at mærke i første omgang, at vi tør sætte vores medarbejdere lidt mere fri, end de har været i dag, og dermed faktisk kunne yde borgerne en langt bedre service, end de får i dag. Det er det, der er målet for vores kommende 4-årsperiode. Hvad er det for nogle medarbejdere, der skal være mere fri? Det er blandt andet ude i ældreplejen, hvor man godt kan skære nogle visitationsled væk og sådan noget. Det bliver også lidt teknisk her klokken 2 om natten på en valgnat. Og nu skal det handle om den kommende jul. For man er i fuld gang med at tænde juletræerne rundt omkring på Lolland Falster. I fredags gik det løs i Nykøbing. På torvet var der tusindvis af mennesker. Det vurderes faktisk, at der aldrig har været så mange på det nyrenoverede torv før. Det var Nykøbing Falstergarden, som gik gennem byen sammen med Brandmuseets gamle brandbiler. De kom til torvet med julemanden, som skulle op og tænde juletræet. Først gik julemanden rundt og hilste på børnene og delte karameller ud, og imens underholdt garden. Det vurderes, at juletræet er det højeste juletræ, der nogensinde har været i Nykøbing, og det var meningen, at julemanden via den gamle stigevogn skulle op i toppen og tænde det. Det er en fornøjelse igen at kunne byde jer velkommen her på torvet til juletræstændingen. Sidste år var det desværre ikke muligt, at vi kunne samles heroppe. Mit navn er André Andersen, jeg er fra Vores Nykøbing. Og Vores Nykøbing, det er det, som tidligere hed Cityforeningen. Og vi har i mange, mange år stået for juletræstænding her på torvet. Juletræstændingen er for alvor startskud til julehandlen i byens mange fine butikker. Og tusind tak til alle jer, for I støtter vores butikker i denne svære tid. Det betyder meget mere, end I tror. Dette fine træ og store træ har vi fundet på Marielyst, og jeg vil gerne sige tusind tak til Annie Larsen. Og så var det endelig tid, at juletræet skulle tændes. Der var mange utålmodige børn, som ventede på julemanden skulle kravle op af stigen. Så kunne julemanden kravle ned igen, og han var godt vindblæst, for det var en kold novemberaften. Så
står jeg med André Andersen fra vores Nykøbing her oppe på torvet i Nykøbing, og vi har jo lige fået tændt det store juletræ, og det er jo altså også starten på julen. Og der kommer til at ske en hel masse andet her i Nykøbing også. Kan du ikke løfte sløret lidt for det? Ja, lidt kan jeg godt løfte sløret for. Vi har igen i år har vi allieret os med en hestevogn, så der kommer hestevogn i gaden, som man gratis kan komme til at køre med, som en af tingene. Og så kommer der noget mere her oppe på torvet også. Og det vil du ikke rigtig afsløre nu måske? Jo, jeg kan godt løfte sløret lidt for det. Vi har tænkt os at prøve, og vi ved ikke, om det virker, men vi vil prøve at lave en juletræslabyrint. Så jeg håber, vi kan få det til at virke, som vi gerne vil. Og så bliver der selvfølgelig også masser af gang i butikkerne. Der er jo forlænget åbningstider. Kan du fortælle lidt om, hvordan og hvornår det starter op? Ja, vi starter allerede i starten af december måned med at holde åben til kl. 18 på hverdag og 16 i weekenden. Så der er rigelige muligheder for at komme ud og handle og støtte lokalt, som jo er rigtig, rigtig vigtigt for os. Især den her tid, hvor vi jo igen har fået lidt corona inde på kroppen, så er det klart, at vi selvfølgelig overholder alle restriktionerne i butikkerne. Og vi er rigtig glade for den lokale opbakning, vi kan få her. Og allerede på næste fredag går det også løs med noget. Hvad er det? Ja, der kommer noget, der hedder Sort Fredag eller Black Friday. Og det er ret godt. Det sætter lidt ligesom tingene lidt i gang. Nu har vi sat i gang i juletræet i dag, og så Black Friday næste fredag. Det lyder godt. Tak skal du have. Selv tak. Kom lige og sæt dig. Kom lige og læg dig. Kom, lad mig mærke dig. Kom lige og hold mig. Hold lige lidt om mig. Kan du sige, vi starter herfra, min ven. Vi er været ude i julesøen, ja. Som to satellitter hver sin vej. Heldigvis, så er vi landet, ja. Du så nogen som os har jo brug for en kæreste. Og den kæreste havde jeg tænkt skulle være dig. Så sæt dig lidt, vi jo bliver ved at som en sti finder på rette vej. Lidt senere her i udsendelsen skal vi også både til Rødbyhavn og Rødby, hvor juletræerne også blev tændt i fredags. I dag er det 40 år siden, at det blev bygget. Nu skal vi med til 40 års jubilæum i den lille boligforening Syrenvænget i Nysted. For år tilbage blev den slået sammen med boligforeningen Lolland, som har hjemsted i Maribo. Men derfor skulle man alligevel fejre, at boligforeningen i Nysted fyldte 40 år. Vi var med til reception, hvor der blev budt på musik og mad. Jeg vil så lige fortælle lidt om Syrenvænget. Det er ikke en hel roman, men næsten. Syrenvænget, den er blevet bygget af to omgange. Da de første de flyttede ind, der var det ikke færdigbygget. Alt var i alt også varmen. De første, der flyttede ind, var Vini Møller i nummer 36, Kissy Bille i nummer 34, Karen Jørgensen i nummer 60 og Ejler Hansen i nummer 20. Hvad har været det bedste ved at bo her? Dejlig boligselskab. Ja, hvordan det? De skal have det største ro, som de kan få. Tillykke til jer. Beboer i herude i Syrenvænget. 40 år er det blevet til. Nogle af dem har været med lige fra starten. Dem har Per nævnt en hel del af, og jeg kender en af dem personligt, netop Vinnie. Hun var en af de første beboere, der flyttede ind her i bebyggelsen. Så også tillykke til dig. Jeg synes, jeg hørte, at I var gift. Dig og Vinnie. Har du så også boet her i 40 år?
Jeg flyttede ikke ind her til at begynde med. Jeg havde et eget hus i Bumstræk. Så da vi fandt ud af, om vi skulle flytte derovre, eller jeg skulle flytte herover, så blev vi enige om, at jeg skulle sælge det hus derom og så flytte herover. Det var sådan, det skete. Nu har jeg sådan været formand her i 21 år, så jeg har jo set nogle ting jo. Og jeg synes, det er en utrolig dejlig afdeling. Vi har en visvært, der er flink til at passe. Beboerne er dejlige at snakke med. Man hilser på hinanden, når man møder hinanden ude på gangstierne eller andre steder. Man har 10 lejemål af 60 kvadratmeter, 14 lejemål af 77 kvadratmeter og 4 lejemål af 96 kvadratmeter. Huslejen var den høje pris af 2.330 kroner for treværelses. Man har gennem alle årene været meget social i boligforeningen Syrenvænget. Hvert år laver man flere forskellige arrangementer. Ja, vi laver julefrokost. Ja. Så har vi noget, der her sommerfest. Så har vi advent. Det er sådan set, det kører på, og så har vi samtidig, hvis vi får gang i det, så laver vi lidt midt imellem. Ja, hvis jeg skulle ønske noget for afdelingen her, så vil jeg håbe, at den kunne køre via mere eller mindre i samme ånd, som den gør nu. Vi er jo slået sammen i bestyrelsesøje med tre andre afdelinger. Så har vi en fælles kasse. Når de så skal holde fest, så er de altså inviteret med os. Og så vi får så også et rådighedsbeløb, som er med til, at beboerne ikke skal betale fuld pris. Da man skulle låne penge til varmen, kunne man også låne til vinduer og døre, da disse var røgne. Nye køkkener, det var i 2006. De første 11, de begyndte 17.01.06. Da man så ikke kunne spise derhjemme, så måtte man jo bruge beboerhuset. Der var så nogle beboere, der fandt ud af at spise sammen. Det var faktisk rigtig hyggeligt. Det var ordene. Tak. Og så fortsatte jubilæumsfesten med buffet for de mange beboere. Skål! Nu skal vi til bogpræsentation hos Kulturmindeforeningen. De kan nemlig præsentere deres årsbog i fredags. Rigtig hjertelig velkommen her til vores bogpræsentation. Jeg vil gerne lige starte med at sige skål til de fremmødte. Og skålen er faktisk også til, at vi har landet årbogen til tiden, så den kan komme i boghandlen osv. Så skål og velkommen. Jeg står her med formand for Nykøbing Kulturmindeforening, Anita Ulrik Sørensen, og anledningen er, at I har udsendt en bog her i dag. Kan du ikke lige fortælle lidt om, hvad det er for en bog? Det er faktisk årbog nummer 40, vi har lanceret i år. Og vi er jo ret stolte af den her bog, fordi den er udkommet til tiden, som den plejer førhen. Ikke? De sidste to års årbøger har jo været med nogen forsinkelse grundet alle de her coronarestriktioner, og vi har ikke kunnet mødes, og det besværliggør bare udarbejdelsen og produktionen af en bog. Så, men vi har jo valgt et emne, det hedder Europa i bevægelse, med Lolland Falster som knudepunkt. Og det er jo, vi plejer jo at forsøge at finde et centralt emne, som både kan handle om vores fortid, men også lidt om vores fremtid. Og det er jo højt aktuelt, når vi kigger på Femern Bælt-forbindelsen, og vi kigger på Storstrømsbro, den nye Storstrømsbro. Altså, der er rigtig, rigtig mange ting her, og den udvikling, der sker, men som egentlig har sit afsæt allerede for mere end 150 år siden. De her store tanker om de her forbindelser, de blev tænkt af Krønke, men han kunne i sin tid ikke finde finansiering til det. Der havde man også dialog med tyskerne omkring Femern-forbindelsen, men det landede bare ikke så godt dengang. Og så her nu, så mange år efter, nu er det jo faktisk en realitet. Så vi har været inde og kigge på, jamen, hvordan var historien? Vi har kigget lidt på, hvordan var stationsbygningerne? Hvordan var de lokale jernbaneforbindelser og menneskerne omkring dem? Så vi synes, den er landet rigtig, rigtig, rigtig godt. Så det er primært en bog omkring altså jernbaneforbindelserne hen over Lolland Falster og sydover og nordover? Ja, det er korrekt. Og det er jo Ole Clifford, der har lavet den, og han kunne jo så desværre ikke komme i dag. Det er jo lidt trist.
Ja, det er jeg også rigtig ked af, fordi han kunne have lavet en meget bedre præsentation, end jeg evner, fordi han har jo siddet og skrevet bogen, og han har været meget dybere nede i materien. Så selvom jeg har læst den, så er det bare noget andet, når det er forfatteren selv, der præsenterer bogen. Men naturligvis, situationen, smittetal omkring corona, så er det jo forståeligt, når man er lidt op i årene, at man så også vælger at sige, at jeg skal passe på mig selv. Og så må vi jo bare lancere bogpræsentationen efter bedste evne. Og bogen, den, hvis der er nogen af serien, der kunne være interesseret, så altså, som medlem af Kulturmindeforeningen, så får man jo bogen gratis, og der kommer jo en ny bog hvert år. Men er det også muligt at købe den, hvis man har interesse i det? Ja, man kan faktisk købe den i boghandlen her i Nykøbing Falster. Koster 150 kroner, den er allerede i boghandlen nu. Og man kan også købe den nede i Færgestræde, nede i museumsbutikken til samme pris. Og Kulturmindeforeningen er jo meget mere end bogudgivelse, selvom I laver en ny bog hvert eneste år. Det var altså nummer 40 i rækken, kunne jeg forstå her i år. Kan du fortælle lidt om, hvordan er året ellers generelt gået her i Kulturmindeforeningen? Altså, jeg tror, vi har haft det lidt ligesom alle andre. Vi skal lige ud af vores coronaboble, ikke? Vi skal lige op i gear igen og få stablet vores arrangementer på benene. Og det oplever jeg også selv rent arbejdsmæssigt, at man har lige skulle op i gear. Men det er vi nu. I hvert fald første skridt, det er jo så bogen her. Og så det næste arrangement har vi vores julearrangement på Kumus med Voti Fluenti, som kommer der og synger for os så den 7. december. Så det glæder vi os til. Og så er vi i øvrigt i gang med planlægningen for 22 også. Så stille og roligt kommer vi i gang, så vi kan levere det, vi plejer. Og julearrangementet, du siger, på Kumus, det er jo altså over ved Fuglsang, det kommer til at foregå. Ja. Ja, det er korrekt. Det er det. Vi har valgt at placere det derovre, fordi kulturforsyningen, hvor vi plejer at holde, de har jo lukket ned for sådan nogle, at vi kan leje lokalerne på grund af revyskolen og så videre. Og det er jo fint, og vi finder bare et andet sted. Det er dejligt. Og ellers så har I jo forskellige andre arrangementer i løbet af året med foredrag og møder og så videre. Men I varetager jo også netop kulturarven, kan man sige, kulturminderne. Og det har jo så primært været Nykøbing, men altså I er jo sådan set gået lidt længere også her med den her bog, som jo handler om hele Lolland Falster. Men kan du fortælle lidt om, hvad I har af forskellige udfordringer omkring det med at bevare kulturminder? Altså generelt er det jo en stor udfordring, ikke kun i Guldborgsund Kommune. Vi dækker hele Guldborgsund Kommune med vores høringssvar. Det er jo generelt på landsplan. Hvordan får man bevaret sine bygninger, som har en kulturhistorisk interesse eller en bygningsmæssig arkitektonisk interesse? Og vi ser jo desværre nogle steder, at selvfølgelig er der forfald af ejendom på grund af manglende vedligeholdelse, men der bliver givet nedrivningstilladelser. Det er også fint, men nogle gange så mangler der måske lige, hvad skal der så ske efter? Fordi kommunen opkøber jo også til kondemnering. Og når de så køber til kondemnering og så nedriver bygningen, så ligger der jo en tomt. Og et aktuelt eksempel er jo Saxkøbing i Vestergade, hvor der sker en del nedrivning af gode grunde, kan man vel og mærke sige. Men hvad skal der så ske efterfølgende? Hvilken plan ligger der for, at man kan sige, at der ikke bliver de her tomme huller i rækken i en meget central færdselsåre igennem byen. Nu er der heldigvis en udviklingsplan for Saxkøbing, så håber jeg jo på, at man der også varetager de interesser, der er i, at man skal have en hel by. Men I så gerne, at sådan nogle gamle faldfærdige huse, at man får fundet pengene og bevare dem og får dem sat i stand, og næstbedst så få bygget noget tilsvarende, der passer ind i miljøet? Ja, altså det sidste er selvfølgelig også vigtigt, men det er jo typisk sådan, at måske er folk ikke bekendt med, at man kan søge om tilskud til sin bevaringsværdige bygning. Der er jo bygningsforbedringsudvalget, der er bevaringsforeningen, og dem, der har fredede bygninger, de har jo også nogle andre muligheder for at få tilskud til vedligeholdelse af deres bygninger. Og argumentet kan jo selvfølgelig godt hedde, at økonomi sat op imod bevaring, men det kan man jo bare ikke blive ved med. Man er nødt til også at kigge på, der er jo også facaderådene, som går ind og så siger, men hvad er det for nogle lokalplaner, der ligger, og hvordan har man sat fokus på, hvad der er bevaringsværdigt? Så kan man diskutere, om der er for meget, der er defineret som bevaringsværdigt, men man er i hvert fald nødt til at forholde sig til de gamle kulturmiljøer og de ting, man selv har defineret som bevaringsværdige i kommunerammen der, ikke? Så her i Nykøbing, der er jo gennem årtier jo sket en nedrivning af ældre bevaringsværdige bygninger, også tilbage i tiden, inden I måske havde så meget indflydelse. Men nu er der så i øjeblikket snak om Nykøbing Havn, hvor der skal laves en masse. Er I så ind over det også med at fremhæve bygninger, som man ønsker bevaret? Det kan du tro, vi er. Altså allerede for 2 år siden skrev vi en artikel i Jul på Lolland Falster netop omkring havneudviklingen. For i 2019, der var det allerede den spæde start omkring, nu skulle der til at ske noget. Og selvfølgelig, så skal vi også ind og kigge på, hvad er det for nogle bygninger, vi synes er bevaringsværdige. Der er jo nogle
hovedbygninger, man kan sige. Markedshallen er et centralt knudepunkt. Vejerboden, og så kan jeg ikke huske, hvad den bygning den hedder lidt længere ned af vejen med den sjove indskrivnings... Den er lidt serien også. Så på den måde synes jeg, og det synes jeg også arkitekterne i deres plan har givet udtryk for, at jamen, man har fokus på det bevaringsværdige og kondensen. Så det håber jeg jo, at det holder stik hele vejen igennem processen. Så kan man så sige Ellas Minde, som det er den sidste, der ligger foran markedshallen. Er den bevaringsværdig længere, eller har den også bare fået lov til at forfalde, eller kommer markedshallen så bedre til sit udtryk, hvis man siger, okay, man beholder markedshallen, men man kan ikke beholde den anden bygning. Men det må være en dialog, der kommer til at være, og vi bliver jo selvfølgelig også høringspart i den sammenhæng der. Men det gamle offentlige slagterhus har ikke noget imod, det bliver revet ned. Altså, jeg synes jo, at havde man taget hånd om det i tide, så havde det jo været en fantastisk bygning. Men situationen er jo bare nu, at det er forfald på forfald. Og står det så til at redde? Nej, det gør det ikke. Det ønsketænkning eller ønskescenarie vil jo være, at man med en tidlig indsats kunne sige, jamen du kan ikke bare tillade dig at lade dine bygninger forfalde. Altså, kunne der være noget bevågenhed omkring det der forfald? Det ville jo være fantastisk, men det er jo nok bare en af vores drømme, at det kunne være realistisk. Så I har rigeligt at se til i Kulturmindeforeningen, og indtil videre så er der jo altså bogudgivelse her i dag. En bog, som også kan få sin lokale boghandel. Du skal altså lykke med bogen, og tak skal du have. Tak, selv tak. Nu skal vi til Rødbyhavn, hvor juletræet også blev tændt i fredags. Her ser vi julemanden, som netop er ankommet per båd. Det er en fast tradition, at han sejler ind i havnen og bliver sat af. Derefter går han gennem byen med et stort optog efter sig, både af børn, brandbiler og hestevogne. Foran brusen stopper man optoget, for der står juletræet og er klar til at blive tændt. Derefter kører julemanden til Rødby, få kilometer fra Rødbyhavn. Der skal man også tænde juletræet foran det gamle rådhus. Brandbilerne er også nået frem, og de kører også i optog gennem byen, mens julemanden deler karameller ud. Dermed kom julen også til Sydlolland. Nu er juletræet både tændt i Rødbyhavn og i Rødby.
Saxkøbing stod også for tur i fredags, hvor juletræet blev tændt. Og nu på fredag er turen så kommet til Maribo, den sidste af de store byer på Lolland Falster, der skal have tændt juletræet. Det er nu blevet sat op og er klar til at blive pyntet. Og dermed slutter vi TVM-nyhederne for i dag. Nu skal det handle om diget på østkysten af Falster. Vi skal med til informationsmøde, hvor digelaget informerer om sandfodring. Se en gang, så er det Jakob Lysholt, der får ordet, og du har allerede fået en mikrofon på dig. Jakob er leder af Miljøafdelingen i Gudrosund Kommune. Men jeg tror, det kommer helt af sig selv. Og ham er jeg inviteret, fordi jeg synes, det er vigtigt lige at få... en ting er, at det er helt aktuelle, men det er også vigtigt at få et view på, hvad er det egentlig for nogle klimascenarier, man ser for sig i en tid, hvor vi jo snakker om stigende havvande og at jorden er på vej til at gå under. Og jordens undergang, det er lagt i hænderne, i hvert fald på Guldborgsund Kommune, det er lagt i hænderne på Jakob. Værsgo, ordet dit. Tak fordi I må komme herned og fortælle lidt om klimascenarier og klimatilpasningsplan. Klimascenarierne, det er jo meget data, vi har fra Kystdirektoratet og BMI, som jeg vil præsentere. Så vil jeg sige lidt om klimatilpasningsplanen. Der har vi en klimatilpasningsplan for 2014. Den blev lavet dengang, at der blev lavet en aftale mellem staten og KL omkring, at nu skulle man lave en klimatilpasningsplan, og det var meget på baggrund af de skybrudssager, der har været i hovedstadsområdet. Så den første klimatilpasningsplan, den handlede rigtig meget om de kloakerede områder, og hvad man gjorde med regnvand, og i mindre grad omkring stormflod og stigende grundvand. Og det vil man jo så kigge lidt mere på i de kommende generationer af klimatilpasningsplaner. Der er ikke noget lovkrav endnu om, at vi skal lave klimatilpasningsplaner. Det kommer der måske i forhold til den nationale klimatilpasningsplan, der kommer til næste år. Ellers er det frivilligt for kommunerne at lave anden og tredje generation af klimatilpasningsplanerne. Men det bliver måske ændret. Det, der gælder i forhold til lovgivning, der er kommet en ændring af planloven i 19, hvor der står, at nu skal kommunerne altså i kommuneplanen udpege områder, hvor der er risiko for oversvømmelse eller erosion, og så skal der også udpeges områder, hvor det kan være nødvendigt at reservere nogle arealer til afværgeforanstaltninger, det vil sige, at det er diger og havnemure, hvad man ellers kunne foreslå sig. Og derfor har vi så i kommuneplanen fra 19 har vi så udpeget nogle risikoområder. Dem kommer jeg lidt tilbage til. Baggrunden for, at de ser ud, som de gør, det er statistikken for fremskrivning af middelvandstand. Og der er vi her omkring nu, og der kan vi se, der er vi omkring 20 cm over 0. Og indtil videre har man brugt det klimascenarie, der hedder RCP 4-5. Og det betyder så, at der regner man med cirka en halv meters ekstra middelvandstand i år 2100. Fremadrettet så bliver vi anbefalet at kigge på det her klimascenarie, og det her, de her forskellige scenarier, det handler meget om, hvor meget CO2 der bliver ledt ud, hvor meget man bliver enige om her i Glasgow og de der aftaler, og der kan man jo se nu, der når man jo altså ikke de der CO2-reduktionsmål, så det bliver fremadrettet de her scenarier. Den er stiplet streg, det er så et bud på DMI, der siger, hvad er den maksimale stigning, man kan tage i regning, hvis man skal lave nogle risikovurderinger, så det er sådan lidt mere fiktivt. Men altså, det er de her scenarier, man kigger på. Så det, vi har brugt indtil videre, det er så en halv meter i år 2100. Det her, det er så den højvandsstatistik ned fra Gæsser, og der er der målinger tilbage fra 1874, og det er så baggrunden for, at man har lavet de her højvandsstatistikker. Og der kigger man så på statistik for gentagelsesperioder, altså 10 år, 100 år og 1000 år. Og det vi så siger, når det man sådan kan sige, man skal beskytte sig imod, der tager man normalt udgangspunkt i en 100-årshændelse. Hvis man har nogle særlige følsomme anlæg, sygehus, tunneler eller andet, så kan man gå op til 1000 eller 10.000 år. Men altså, det koster jo hele tiden at beskytte sig, så det vi tager udgangspunkt i, det er jo så en 100-årshændelse. Og der kan man se, at den er omkring lige knap og nap på 81. Hernede har man listet nogle ekstremhændelser op, og det der står på førstepladsen hernede, det er 1,85 i 1913.
Og der er 1872-hændelsen ikke med, og det kommer jeg tilbage til, fordi den ligger jo helt heroppe et sted. Ja, og det er altså det, bare summeret op. Gæsserhavn, det er det, vi har sagt. En højvandshændelse, en 100-årshændelse, det er omkring 1,80. Og så plus en halv meter stigende havvandstand til omkring 2100, og det giver så 2,2. Så det er altså det, vi har taget udgangspunkt i det risikokort, vi har lavet i kommuneplanen. Fremadrettet, der er de scenarier, man kigger på. Der er så det blå, det er så det lave niveau, og det røde, det er så det høje niveau. Og det var så det, jeg snakkede om før, jamen altså det omkring altså 50 cm, altså vi tager udgangspunkt i dag, men fremover, altså så bliver det nok, altså skal vi nok 30 cm højere op. Så det er nok næste kommuneplan og næste klimatilpasningsplan, så er det 2,5, vi vil gå op til. Men sådan her ser risikokortet ud. Og det vil sige, det er altså de områder, der potentielt bliver oversvømmet ved en havvandstand på 2,2. Og det her, det skal lige siges, at det er jo sådan en simpel model, og den regner jo bare på, at hvor der er hul, og så regner den bare på, at så bliver der momentant helt vand på. Så hele det område hernede, at det bliver oversvømmet, det er sådan, det er det, man siger, det er jo altså en overestimering, fordi helt så galt vil det ikke se ud i virkeligheden. Men altså, man kan se her, det er meget de lavliggende, og det er meget de inddæmmede områder, der er truet ved en stormflod eller højvand på 2,2. Diget hernede, det har en sikringskode på omkring 3,77 eller 3,75, og så siger man, hvorfor bliver det her oversvømmet? Jamen det er jo altså fordi, at der er de sluser, der er herude ved Marbæk-kanalen, der er altså en sikringskode på kun 2 meter, så hvis vandet kommer, så kommer det faktisk bagom. Det kommer ikke udefra fra diget. Og der skal man så også huske på, at det vand, der kommer bagom her, det vil typisk være ved den stille stormflod. Det, der skete i 1874, jamen, det var jo, der var en orkan fra øst, og det vil sige, der havde man jo både bølgehøjde og vindstuen med, så det var altså plus en meter, sådan cirka. Der er så regnet lidt på, at jamen, vandet det vil jo nok ikke strømme ind momentant i virkeligheden, så der har man regnet lidt på, jamen, hvis man siger, en stormflod, den tager typisk måske 20-30 timer, og hvor meget vand kan der så nå at komme ind? Så i virkeligheden har man så kigget på, hvor meget vand kan der komme ind på 50 timer, 70 timer. Og der kan man se, hvis man kigger lidt på det, jamen selvfølgelig vil Bølle Nord få en masse vand ind ved en oversvømmelse, der kommer her fra Marbæk-kanal og hen over sluserne. Men altså det er primært de lavt liggende områder, der vil blive fyldt op af vand. Altså, og så er det kun lige i det værste scenarie, dem her nede på Tisselvej, der vil få lidt våd til. Så det, jeg viste før, det er altså sådan et skrækscenarie, men altså, man skal se det i sammenhæng med, at der er en væsentlig lavere sikringskvote herude på den vestlige side i forhold til den østlige side. Og bare lige for at vise et billede, fordi de der var en, der sagde her, jamen de der østensstorme, de er jo ikke så sjældne mere, og her er ikke natten, og der kan man jo se, der er jo ikke ret meget strand tilbage. Og det er også lige for at vise, at en højdekurve lige omkring her, foden af klippen, den er cirka 1 meter. Så ved bare plus 1 meter, så er der altså ikke meget strand tilbage. Og simpelthen plus 2 meter, jamen, så er vi altså godt oppe i klippen. Også lige forstå lidt, hvordan området ser ud dernede. Jeg ved, panelet kommer sikkert mere ind på det, men altså det her viser så en højdekurve, et tværprofil her. Hjørnet af Lægevej og Tisselvej, helt ved den sydlige del af Bølø, til dem, der er kendt dernede, og så bare, hvordan et tværprofil ser ud herfra fuglereservatet, det store fugletårn står hernede, og så ud til kysten, og der kan man altså se, at her er man herude ved, der er man altså nede i det inddæmmede område, under kvote 0, og så er man så herude den gamle klitrække herude, og så kommer diget her, op i omkring de der 3,70, og så kommer man altså ud i klitrækken herude. Og det jeg viste før, det er altså de her inddæmmede områder, det er jo dem, der er sårbare. Og så plus, at man har altså mange steder, hvor klitten faktisk beskytter diget. Så kan man selvfølgelig se her digegraven, hvor man graver materiale ud i sin tid og lagde op på diget. Det her, det er jo så bare en af konklusionerne fra den der styrkeberegningsrapport fra 2013, at Universitetet i Braunschweig lavede. Den har jeg også lagt ud på hjemmesiden i digelaget. Og den konkluderede jo også, at det var sådan set klitrækken herude, der beskyttede diget. 1872-hændelsen, ja, den er jo så 150 års jubilæum i år, men altså det var jo sådan set den, der var dimensionsgivende for hele diget dernede.
Det her det er stormflodsøjlen oppe i Nørrevang, og det er den her streg, den er i Gedesby Kirke, og det er så bare nogle gamle kort. Og hvis man kigger på nogle historiske data, så er den stormflod, den var måske ikke så sjældent, som man egentlig troede, at den var. Fordi her har man kigget på nogle historiske hændelser, man har været nede i Tyskland og kigget på dørkarme i kirker og mærker, hvad det ellers er. Og der har man altså faktisk set, at over de sidste 1000 år, der har der altså faktisk været 8 stormfloder i kategori som den i 1872, det vil sige over 3 meter. Og det betyder faktisk, at det er faktisk hvert 125 år, at jamen, der har vi faktisk en af de rigtig kraftige store stormfloder, hvis det holder. Og så kan man sige, så er vi så heldige, at der ikke har været nogen de sidste 150 år. Men det betyder jo også, at den statistik, jeg viste på kystdirektoratet før, den holder måske ikke helt i virkeligheden, fordi den sorte streg her, det er jo så, hvad hedder det, kystdirektoratets officielle statistik på baggrund af målinger fra 1874, og der nåede vi jo så op på en 100-årsændelse på de der knap 81. Men hvis man så lægger de der historiske hændelser ind, så får man altså en anden statistik, og det er så, det har vi så bedt COVI om at gøre, de har så taget udgangspunkt i noget af det, de har lavet op for Køge Bugt og København og de der hovedstad, eller hovedstadskommuner. Og så har de lavet tilsvarende øvelse på Guldborgsund Kommune, og det vil sige, at der når man altså lidt nogle andre sikringskoder. Og det er så det, der er præsenteret her, at der kan man altså se de der sydøstvendte kyster. Altså der vil man altså gå op og så sige, at der er en fornuftig sikringskode for en 100-årshændelse i 2100, den er altså op på 3 meter. Og så kan man sige, at de indre, altså Guldborgsund og de kystrækninger, der ikke er så eksponeret for sådan meget kraftig østenvind, jamen der må vi ske ned, der er vi ned omkring altså 240 eller 250. Og der har vi altså så prøvet at tage de der historiske hændelser ind, fordi det virkede også lidt underligt, at når den der 1872 hændelse faktisk er godt dokumenteret, at den ligger som en virkelig en outlier i forhold til den statistik, der gælder. Så det vil være vores anbefalinger. Det man kan se, det er så også i forhold til, det er jo så bare en tabel, der viser de der forskellige holmvandshændelser i den her østvendte kystretning, det der hedder zone 4. Det er i dag, jamen der kan vi se en 1000-årshændelse, ja, rundet lidt op og ned, kan også ikke, jamen, der diget har faktisk en sikringskode, der svarer til næsten en 1000-årshændelse i dag, men bare i 2050, jamen, der er vi måske ned omkring en 500-årshændelse, og jo 2100, ikke, jamen, altså der er vi måske ned omkring en 200-300-årshændelse. Plus, når man så kigger på de historiske data, så var det hver 125. år, der var sådan en virkelig kraftig stormflod. Og det betyder jo bare, at de der virkelig alvorlige hændelser ikke fra, at det var noget, der skete hver 1000 år rent statistisk, jamen så er det altså noget, der nærmer sig måske hver 200 år. Men igen, det er statistik, og det er jo ikke rigtig nogen, der ved, hvornår den næste stormflod kommer. Men altså, det er jo i hvert fald de anbefalinger, som vi vil gå ud med, når vi laver det næste kommuneplan, og det, der skal skrives ind i lokalplaner og klimatilpasningsplan, jamen det er de østvendte kyster, jamen der giver det en rigtig god idé, at man har de der eksisterende sikringskvoter på 3,75, det svarer til en 1000-årshændelse i dag, og med alle de værdier, der er kommet ind bag ved sommerhusområdet, der giver det god mening at fastholde det sikringsniveau der, og de øvrige kyster, jamen i dag er den 2,2, men den vil man så hæve til 2,5. Så det er bedste bud på, hvordan de der klimascenarier og anbefalede sikringskvoter kommer til at se ud fremadrettet. Staten de har lavet sådan en kystplanlægger, hvor de kommer med nogle anbefalinger til, hvordan man beskytter kysten. Også ud fra nogle højvandsstatistikker, og der anbefaler de faktisk, at jamen, de næste 20 år, jamen, der accepterer man sådan set, at de ændringer, der kommer, og så om 50-100 år reduktion, jamen, der skal man altså reducere den risiko for stormflod og højvand, der kommer, og det betyder altså så, at her de næste 20 år behøves man egentlig ikke at gøre så meget, men om 50-100 år, jamen, der skal der altså ske et eller andet, for man kan håndtere de hændelser, der kommer på det tidspunkt. Og det, de anbefaler, det er faktisk, at man styrker klippen ude foran diget. Så har jeg bare lidt billeder med omkring nogle højvandshændelser. Det er også ligesom for at sætte det i perspektiv, fordi det vi snakker om i dag, det er jo diget og de der stormfloder og forhåbentlig de der meget ekstreme hændelser. Men det vi så for 10 år siden, det var jo nedbør. Det var meget kraftig nedbør. Det var 600 mm regn over 2,5 måned. Og det gav altså sådan nogle billeder her om sommeren. Og det siger måske lidt om nogle af de andre udfordringer, der er i området hernede.
Og det her, det er faktisk ikke så sjældent, fordi at det her, det var faktisk et år inden, og det var så under tøbrud, hvor jorden var frosset, og vi havde for en gang skyld haft noget vinter med noget sne, og der kunne smeltevandet, det kunne simpelthen ikke trænge ned i jorden og komme ned til drænene. Altså, så der var altså også mange områder, der så sådan her ud. Bare lige for at undersøge, hvordan det ser ud med det der stigende grundvandsspejl, så har kommunen lavet nogle pejleboringer nogle steder, for at vi ligesom kan følge grundvandsspejlet, også ligesom for at have det som sådan et varslingssystem, hvis vi får sådan en sommer som 11 igen, når vi kan se, at det terræn af grundvand nærmer sig overfladen. Og det her, det er jo som det ser ud over et år, og der kan man jo se, at det svinger jo meget. De ser lidt forskellige ud, men altså generelt så kan man jo sige, at grundvandsspejlet, det terræn er det, der ligger øverst op, altså det svinger i hvert fald 1-2 meter på sådan et år, hvor det selvfølgelig er lavest om sommeren og højest om vinteren, hvor det mange steder står lige under terræn. Jeg tog bare en figur i går aftes. Det man kan se, det er bare de der nedbørshændelser, vi har haft i går og i forgårs, de slår altså rimelig hurtigt igennem. Og der kan man se, det er altså en halv meter grundvandsspejlet i stedet bare i løbet af en halv måned. Så det er altså også noget af det, man skal kigge på. Ja, og så bliver jeg spurgt om det der med klimatilpasningsplan også. Altså, det vi har i gang i øjeblikket, det er, at vi laver sådan en risikokortlægning for hele kommunen, og så udpeger vi de områder, der så skal være sådan nogle indsatsområder. Og der kan vi godt nu her se, at Marieløstområdet eller Sydfastområdet, det bliver en af de områder, hvor at der skal ske noget på sigt. Og der er man jo så nødt til at kigge både på det med stormflod og vand udefra, og så det stigende grundvandsspejl, og så med nedbør. Og det er jo det, man snakker om i dag, at man skal lave sådan nogle helhedsplaner for, hvordan man håndterer alt vandet i systemet. Det er ikke nok kun at kigge på det udefra. Og man kan sige, at det vand, der kommer udefra, hvis der kommer en halv meter stigende grundvandsspejl, altså det vil også, eller havvandsstand, det vil også slå igennem på grundvandsspejlet, sådan at man får meget hurtigere vand på terræn. Så det var ligesom også for ligesom at sige nogle af de andre udfordringer, der var hernede, ud over det med stormfloder. Meget af det, jeg har sagt i dag, det kan I altså finde ind på statens klimatilpasning.dk. Der er mange værktøjer, der er også nogle af de data, man kan hente som ny, som grundejer eller potentiel sommerhusejer. Blandt andet de geos, noget kan man søge de her data. De pejleboringer, hvis de findes på vandportalen, så kan man selv sidde og følge med i, hvor højt grundvandsspejlet står hernede. Yes. Og her starter vi altså op fra Ebbø, og så er der taget billeder fra hver 100 meter. Så her kan man se hav, man kan se strand, og man kan så se klippen. Og jeg kører bare sådan set igennem den, så I lige får en fornemmelse af, hvordan er det, de her strækninger i dag ser ud. Rigtig mange timer at fotografere 17 km strækninger, der kræver nogle voldsomt store batterier osv., så det var ikke lige muligt at få organiseret til det her brug.
Jamen, vi starter her med første hold. Velkommen til. Velkommen til Lucien Dagmer. Byens frimureriske hus. Jeg ved ikke, hvor mange af jer kender til huset her i forvejen, eller I bare har gået forbi ud på gaden og tænkt, hvad de laver, gør inde bag de mørke gardiner derinde. Ja, det tænker jeg også. Jamen, det skal jeg prøve at gøre lidt klogere på. Vi kommer nok ikke helt ned i dybden, for så lang tid har vi jo ikke, men jeg skal sådan lige fortælle lidt overordnet, hvad det handler om det her. Jeg kan starte med at sige, at huset her er bygget til frimurersk formål, og det vil sige, at går I ind på krak og kigger på huset oppefra, så vil I kunne se, at det ligner en hammer. Vi sidder nu her i hammerskaftet, og så har vi selve hammeren på tværs derude, foran, når I kommer ind. Og det er ret unikt, hvad det angår, at vi har sådan et helt specielt hus til det her i Danmark. Det hus det udgør rammen for vores lokale arbejde inden for den danske frimurerorden. Og vi har medlemmer på Sydsjælland, Møn og Lolland-Falster. Og selvfølgelig har vi også nogle enkelte udenbys længere oppe på Sjælland. Frimureriets grundidé er at gøre os til bedre mennesker. Det er der via selvindsigt, dannelse, refleksion, venskab og broderskab. Det er en forening kun for mænd. Ikke for bare mænd, men kun for mænd. Det er ordet broderskab. Frimureriet hviler på et kristent grundlag, ligesom så mange andre ting gør her i vores samfund. Vores skolesystem, vores spejderbevægelse osv. osv. Så der er ikke noget specielt omkring det. Og det handler om at kende sig selv, og det er det, vi gerne vil prøve, ved at vi kommer i det hus her. Og det kan jo være lidt af en grænseoverskridende oplevelse, når man finder ud af det, at der måske er nogle ting, der er anderledes, end man selv troede om sig selv. Vores medlemskab skal gerne være til glæde, både for os selv, vores familie, venner og vores kollegaer. Ja, der er forbindelse herinde også. Og for vores omverden. Også uden for dette hus især. Man kan sige på en populær façon, at der er mange af jer, der måske går i fitnesscenter og løfter noget jern og sveder og roer maskiner og ting og sager. Det her det er sådan set også en form for et fitnesscenter. Det er bare et åndeligt fitnesscenter, hvor vi sidder og tænker lidt over tilværelsen og tænker lidt med os selv, hvad det er, vi er som mennesker. Så vi kan sige, at vi øver os i at være gode mennesker. Frimureriet kom til Lolland-Falster omkring år 1870. I 1877 blev vi en arbejdende loge, det vil sige, der begyndte vi at optage medlemmer her. Ellers blev de optaget i København, og så var medlemmer hernede, og så mødtes man bare af og til. Og det gik rigtig godt, og de næste 30 år voksede medlemstallet til et niveau, som gjorde, at man besluttede at bygge denne logebygning, som vi nu opholder os i. Grundstenen til byggeriet blev lagt den 10. april 1908. Og hvor lang tid tager det så at opføre et hus i 1908 af denne størrelse? Er der nogen, der har et bud på det? Flere år. Flere år, ja. Andre? Et år, ja. Den er fra 1908, ja. Så den grundsten blev lagt 10. april, og den 11. november indvider man huset. Så det gik stærkt. Der har ikke været mange ledige håndværkere tilbage i byen på det tidspunkt, det er, som der var ledige. Byggetid 7 måneder, og prisen var 114.000 kroner. Det holder nok ikke i dag. Ingen af delene, tror jeg. Frimurerlogen Dagmer, det er jo navnet på vores loge her. Hver loge rundt omkring landet har sit eget navn med en eller anden form for tilknytning. Der kan være noget omkring, for eksempel i Ringsted, der hedder den Sankt Michael. Sådan har hver by sit navn. Vores hedder Dagmer. Og det skal ikke, logenavnet skal ikke sættes forbindelse med dronning Dagmer. Mere sandsynligt er det, at det er prinsesse Dagmer, den senere kejserinde i Rusland.
Brødre fra Nykøbing havde deres gang i de kongelige gemakker der før 1900-tallet. Og det var på det tidspunkt, hvor prinsesse Dagmar hun var barn. Så som en hyldest til kongen, så opkaldte man så denne loge efter hans datter. Der hænger 12 portrætter rundt her i logesalen, eller i spisesalen, som det er det, vi opholder os i. Logesalen, den ligger her direkte op over vores spisesal. De 12 portrætter, det er de tidligere ordførende mester, der har været her i logen igennem alle årene. Og den første, altså igennem 144 år, og den første nede i hjørnet, det er Bertus Lehn. Han sad fra 1877 til 1900, altså i 23 år. Så vi er alle ham en meget stor tak skyldig for det, han bidrog med dengang. Ellers har vi ikke været her i dag. Og så går det ellers deroppe med de forskellige, hvor de bliver yngre og yngre. Og for ligesom at skære ned til nogle stykker, som vi måske kender, så har vi her et billede af, han er stadigvæk levende, Poul Erik Bergman. Han blev 99 år her den anden dag og har været viseskoleinspektør. Der er måske nogle af jer, der har haft ham i skolen eller har været der. Og han sad fra 1984 til 1992. Den næste, der er måske også nogen, der kender, Benny Lambæk. Og han sad fra 1992 til år 2000. Han er død. Så den næste derhenne, det er Egon Rasmussen. Han var overmontør eller montagechef ned på Man B&B Holby Diesel. Og han bliver 85, tror jeg, at han bliver her næste gang. Og han sad fra 2000 og fra 2000 til 2008. Og den sidste derhen, det er vores gamle nabo, som nu er flyttet, Jes Thorbjørn Pedersen, som sad fra 2008 til 2016. Så det er de 12, der har varetaget logens interesser frem til 2016. Og hvem er så den næste? Ja, det er så mig, der har den ære at stå i spidsen for det, og har gjort det siden 2016. Og jeg har udsigt til 8 år her i huset, det vil sige til april, så har jeg siddet her i 6 år. Det er en lang periode, kan jeg bare sige. Der er nok at tage sig til. Og mit navn det er Carsten Stage, det fik jeg vist ikke sagt fra start af, men, og jeg bor i Vordingborg, men har kommet her i de sidste 25 år. Så jeg har fornøjelsen af at være sammen med de her næsten 200 mennesker i den her loge. Og det er en stor fornøjelse. Udover spisesalen, så har vi på denne etage vores buffet, som I så derude, og garderobe, og der er toiletter. Og så har vi en kapstue inde ved siden af, som vi går ind i lige om øjeblik. Jeg tror, vi skal videre i systemet her. Der er andre, der står og banker på døren og vil ind. Så vi går ind i kapstuen. Fylder vi lige hånden. Men det er dejligt, at I spørger. Skønt. Så er der... Brokade. Ikke brokade, men brokade. Ikke brokade. Basic. Så er det lidt. Nu er udsendelsen slut. Husk, du kan altid genfinde den på vores YouTube-kanal. Og så er vi tilbage på onsdag kl. 22 med mere lokalstof fra Lolland og Falster. Tak for nu og på gensyn.